årsversion af Skønhedsudyret handler om, om kærlighed. Prinsen er tryllet om til et udyr af en fe, og kan kun forvandles igen, eller kan man sige trylles om til en menneske ved at opnå ægte kærlighed. Og så opstår der ligesom sød musik i forhold til, at han på en eller anden måde med magt får skønheden hen på sit slot. I higen efter at blive elsket. Og han ved ikke, aner ikke, hvordan han skal, hvad han skal gøre til at starte med. Og han har også været i udyrets krop i lang tid, så han skammer sig over sit udseende. Han skammer sig over, hvem han er. Og fra den øverste gren kunne jeg se hele sommeren lagt ud foran mig som et kæmpe puslespil. Og så udvikler det sig undervejs. Og de lærer hinanden at kende, og der opstår et venskab. Og ud af det venskab opstår der så en kærlighed. Og i vores forestilling, der er der også et lag, som er nogle feer. Altså Mr. Pink og Cecile, som ligesom er to feer, som arbejder på teater. Og som igennem et utal af forestillinger vil fortælle historien om skønheden og udyret. Men der ligger også et lag ved siden af, som handler om deres indbyrdes forhold. Hvad skal du sige undskyld, lærer? Nej! Tematikken handler om, hvordan viser man sit hjerte, hvordan tør man blotte sig, tør man være sårbar over for et andet menneske, og mærke, hvad kærlighed i virkeligheden er. Og pludselig bliver man overrasket over, jeg troede, jeg var til den type, eller jeg troede, jeg havde en verdensopfattelse eller en måde at være på, som så viser sig at være noget helt andet.